Se, nu laver vi et rum her, der hedder andre dyr. Og det opretter vi i 12 timer. Det må jeg ikke kalde. Nu skal det være. Se, nu kommer den til at hedde todaysmeet.com/andre dyr. Den kan I så gå ind på jeres telefon, og så kan vi chatte sammen online der. Det vil sige, vi bruger selvfølgelig walkierne til at løse akutte problemer, men står I nede i jeres værksted og tænker, hvorfor smider firbenet halen? Eller hvorfor siger Næsbjørn sådan noget, som ikke er akut? Så kan I lige skrive spørgsmål her, så samler vi op på det til sidst i dag. Frederik han skriver et eller andet nu. Man skal lige joine. Og snot i kranen, og kan ikke trække vejret. Så går det hjem og sover, om det er frisk. Super, fordi det gør jo, at vi kan holde fast i dem alle sammen, og uden nødvendigvis, at vi behøver at svare lige med det samme, eller at de behøver at blive ved med at huske spørgsmålet, skal ud og finde papir og kuglepen, de kan simpelthen bare smide den. Smid den afsted, samler I så op bagefter, eller hvad? Ja, Frederik? Altså til slut? Så tager du dem til allersidst, hvor vi så kunne se dem alle sammen, og alle vi har mulighed for at byde ind, for det kan også være svært at lige vide, hvad der er. Nu lynhurtigt skriver eller andet, det er ikke altid det, der lige står, som man mente. Nå, og så kan det være, at alle sætter det jo lige pludselig og har en mening om, hvad det var. Ja, okay. Og så kan man faktisk diskutere det i gruppen. Uden at man har 24 forskellige sedler hængende rundt omkring og har tabt undervejs. Så I samler ikke op undervejs og svarer på de enkelte spørgsmål undervejs? Det gør I først fælles til sidst? Det er den store mening i det, det er jo at gøre det til sidst. Men altså, er der nogle akutte ting, og man ikke lige kan fat i en walk, så går vi jo hele tiden af, at jeg så holder øje med, hvad der står. Så vil det nemt og hurtigt lige svare. Ja, kan du ikke lige læse et spørgsmål op? Jo, første ting, der skal det er godmorgen. Og det er jo et rigtig godt spørgsmål. Og det er fordi vi ikke har noget sted, men han har brug for noget større, og det er også derfor vi gør sådan rigtig meget for at berige ham og prøve at lære ham at gå i sele og sådan noget, så han kan gå tur. Så vi kan gå tur med ham.